Hej, og velkommen til min nye iværksætter-vlog. Det er en vlog, jeg har lavet for at prøve at vise, hvad jeg går og laver i hverdagen. Om alle dagene ligner hinanden, hvad for nogle udfordringer, hvad for nogle succeser jeg får. Derudover så er det også en vlog, jeg laver for at prøve at holde mig selv en lille smule ansvarlig. Både i forhold til, hvad for nogle mål jeg sætter, og hvad jeg rent faktisk får lavet. Så når jeg fortæller jer, at jeg prøver at opnå det her, det her, det her, jamen så gør det, at jeg er meget mere tilbøjelig til at rent faktisk få gjort ting, fordi nogle gange så kan det sgu være svært at holde sig selv ved ilden som iværksætter. Men eftersom det her det er min allerførste vlog, så vil jeg jo gerne lige fortælle en lille smule om mig selv. Mit navn er Alexander. Normalt så arbejder jeg som rejsende højskoleunderviser primært ved virksomheden højskolen.dk. Kæmpe shout out. Her rejser vi verden rundt og prøver at undervise vores elever i noget almen dannelse, mens vi får lov at opleve hele verden. De fag, jeg typisk underviser i, er fag som teambuilding, selvudvikling, kommunikation, frivillig arbejde, sport og adventure og kulturforståelse. Og så udover det, så laver vi selvfølgelig en masse højskoleaktiviteter. Men når jeg ikke rejser rundt som rejsende højskoleunderviser ved højskolen.dk, jamen så arbejder jeg selvstændigt på mit eget lille projekt, som hedder Eholm Games. Ved Eholm Games, der har vi lavet et brætspil, som man kan lære noget af, og det nyeste brætspil, vi lige har lavet, er kommet hjem, som hedder Vækst. Det er et brætspil, der handler om investeringer og økonomi, og det har til formål at lære børn og unge, hvordan man lægger budget, hvordan man balancerer en privat økonomi, hvordan man investerer i fremtiden, og bare generelt give dem de helt fundamentale værktøjer til at forstå en privat økonomi. Det synes vi er noget, de virkelig har brug for at lære mere om. I den her vlog, så vil jeg prøve at se, om jeg kan efterleve nogle af de principper, som en af mine favoritiværksættere, han forsøger at leve efter. Alex Hormozi, igen, shout out. Og hvad har han af principper? Man har jo nogle principper i forhold til, at man altid skal fokusere på inputtet og ikke særlig meget på outcomeet. Man skal selvfølgelig gøre det strategisk, så man skal finde ud af, hvad for et outcome vil jeg gerne have. Okay, hvad for noget input kunne give mig det outcome, som jeg gerne vil have. Og så fokusere udelukkende på inputtet, fordi vi kan ikke kontrollere outcomeet. Vi kan kun kontrollere, hvor meget vi selv prøver i det. Men det, jeg kommer til at leve efter i den her blog, det er rigtig meget den måde, han strukturerer hans hverdag på. Så det her med, at han bare står direkte op, han har ikke nogen lang protokol, han skal igennem om morgenen. Det er direkte op, en kop kaffe, og så kører du arbejde. Så kører han arbejde helt ind til middag, hvor det han laver soloarbejde, så sådan noget som at lave content og klare ting, som han kan gøre uden at skulle have andre folk ind over. Det har han for allermest gjort. Det vil jeg jo prøve, fordi jeg nogle gange synes, jeg får svært ved at nå alt det, jeg kan vil nå. Og det er jo måske, fordi jeg fokuserer på at skrive mails og holde møder og alt muligt om formiddagen. Og når jeg så kommer til at skulle lave det andet arbejde, det soloarbejde, så har jeg allerede brugt al energien. Så jeg kommer til at lave soloarbejde fra jeg står op og så ind til middag. Og så efter middag, så kommer jeg til at lægge aftaler ind med samarbejdspartnere og kolleger osv. Og så lad os se, hvor meget vi får lavet. Vores mål i næste måned, det er at få øget vores awareness, så simpelthen kort sagt få flere mennesker til at få øjnene op for, at vi overhovedet eksisterer. Vi mener, at vi har fundet en rigtig god og elegant løsning på et stort problem, som vi tror, folk er villige til at betale penge for. Det er vores spil, men vores absolut største problem, det er, at folk ikke ved, at vi eksisterer. Så det vil vi prøve at ændre her i den næste måned. Vi kommer til at fokusere på at skyde mere content ud. Vi kommer til at fokusere på at kontakte flere samarbejdspartnere. Vi kommer til at fokusere på at køre betalt marketing. Og så kommer vi bare til at fokusere på at arbejde meget, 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 meget mere. Så hvis I synes, det lyder spændende, så hop med ind og følg med på kanalen. Jeg skal nok prøve at... Eller jeg kommer til at lægge op. Hvis ikke dagligt, så i hvert fald flere gange ugentligt. Men tak for opmærksomheden, og vi ses. Hej hej.